Nu tænder jeg under den gryde, jeg har stillet her. Jeg sætter den knappen på 9. Og det vi hører nu, det er den sædvanlige induktionslyd. Jeg holder lige en pause og starter igen om et øjeblik. Så kører jeg igen her. Nu hører vi selvfølgelig også, at vandet koger her på lidt på gryden. Stadigvæk kun den almindelige induktionslyd. Nu kommer den lyd, som vi ikke kan forstå. Meget kraftig. Jeg tydeligt hører den. Jeg prøvede at lukke ovnen op. Det lyder lidt som om den kommer derfra, men det er lidt svært. Men det er en voldsom lyd, og slet ikke noget, vi kender fra en tilsvarende model, vi har i sommerhuset. Nu slukker jeg. Eller hvad der, jeg sætter den lige på 4. Og det, der sker nu, det er, at selvfølgelig gryden går kog. Og der er stadig en lille smule induktionslyd, og ved siden af den er der altså den her kraftige lyd. Og jeg slukker nu helt. Den kraftige lyd fortsætter. Induktionslyden er væk nu. Og den kraftige lyd er efter vores mening ret generende. Nu skiftede displayet over til varmeadvarsel. Og nu ophørte den kraftige lyd. Tak for tålmodigheden.